Hej, jeg hedder Jon Hallo, og i dag vil jeg fortælle dig om en normal dag på formsamlingsforbud. Jeg vågnede op, ikke frisk, fordi jeg sovede ikke noget godt. Jeg startede op og la på min køkken og spiste cornflakes. Første ting jeg gør på dagen efter jeg har spist, er at spille computerspil til at tage på timen. Efter det studerer jeg for skolen, mens jeg lytter til musik. Det er rigtig fantastisk. Den det er middagen. Jeg spiser middag og spiller mere computerspil, men før jeg går der, jeg spiller på min saxofon i en time. Efter det saxofonspil lytter jeg til musik og spiller computerspil eller studerer. Det var en dag på min forsamlingsforbud. Tak for mig.